Hej så, i dag den 12. april 2016 kl. 21.33, og jeg prøvede at sidde og tage lidt tilløb til at lave den her video af flere årsager. Af den ene grund, så har jeg lidt svært ved helt at finde ud af, hvad det er præcis, jeg gerne vil tale om, og hvordan jeg vil prøve at organisere mine tanker, og så på den anden side ved jeg heller ikke lige helt, hvordan jeg skal formulere mig. Men nogle gange kan man sidde, du ved, ligesom at tage tilløb i så lang tid, at det ikke rigtig bliver til noget, så ligesom med stort tal tilløb, og så bliver man bare stående, og så efter et par dage, så tænker man, okay, det kan også ske, at jeg skal, du ved, gå ud i Netto eller eller. Men så jeg tænker, jeg må bare prøve at springe mig ud i det, og så vil jeg bare sådan lidt stykke det sammen hen ad vejen her. Men den ene ting, det var, at lige pludselig tænkte jeg, okay, nu er det jo 7. gang, jeg ansøgte om at komme ind på forfatterskolen, og så tænker jeg, eller det er bare en eller anden ligesom en lille bla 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 stemme ind i hovedet på mig, der sagde, det er sådan lidt taberagtigt. Altså ligesom, at nu er det 7. gang, ikke? Og ja, der er så mange andre, der er kommet ind første gang, de er ansøgt, eller 3., 4. gang, de er ansøgt, ikke? Og så bare det der med, at ligesom at blive ved med at prøve at opnå noget, og tingene ikke rigtig vil lykkes, ikke? Og det er jo sådan lidt af en tom fornemmelse at sidde med, eller som jeg nogle gange godt kan sidde med, ligesom det der med, at du vil række ud efter noget, og så aldrig rigtig kunne få fat på det, eller vil prøve at opnå nogle af de mål og de drømme, som jeg ligesom brænder ind med, og så er der bare gået så lang tid, uden at der er sket det helt store, ikke? Og alting går ligesom i slow motion, eller som et andet billede, jeg har brugt rigtig mange gange, det er, at det ligesom føles som sådan en uendelig ørkenvandring, ikke? Eller at gå i en tunnel, og der ligesom mangler det der lys for inden af tunnelen, man går og så videre, ikke? Og så prøvede jeg, lige pludselig så jeg, at det ligesom det negative sortsyn, som ligesom pludselig angreb mig i nogle få sekunder, hvor jeg ligesom tænkte det der, jeg skulle lige taberagtigt, at altså 7 gange, ikke? Det var ikke vinderagtigt. Der var rigtig mange andre, der kom ind, du ved, i første hug eller en tidlig alder. Jeg kan jo ligesom sammenligne mig selv med nogle andre på min egen alder, for eksempel Signe Gjessing. Hun kom ind, da hun var 20 år, og Cecilie Lind kom ind, da hun var 20 år, og så er der en som Victor Bøje Lindholm, som ikke har gået på forfatterskole, men han er også født i 91, men allerede udgivet op til flere digtsamlinger på forlag, og når jeg ligesom kigger omkring mig i forhold til mine jævnaldrende, så er der rigtig mange, der er alenlange, altså de er langt foran mig, ikke? Og jeg har nogle gange sådan en følelse af at sidde tilbage, at hele verden ligesom bare har rykket sig, og så jeg prøver ligesom at holde trit med resten, og jeg var, du ved, hvad hedder det, når man ligesom er tabt bag en vogn, ikke? Eller jeg har aldrig været med på den vogn der, altså det er ligesom, nogle gange har jeg sådan en forestilling om forfatterskolen, at det ligesom er at stå på en havn hvert år, og så er det som om, der er sådan et stort skib, der hedder forfatterskolen, og man vil gerne ombord på det skib, jeg vil gerne ombord på det skib, ikke? Og så hvert år, så står jeg så tilbage på kajen helt alene, mens jeg så ser skibet sejle afsted, mens folk de vinker og er glade og så videre, ikke? Men den der følelse af ligesom at blive ladt tilbage og stå tilbage på molen eller havnen og så ligesom se de der år efter år, ikke? Nu er det jo så 7. gang, jeg ansøger, men så bare se folk ligesom komme videre, ikke? Og mens jeg ligesom ikke, jeg står stadigvæk og ligesom leder efter min adgangsbillet. Og det er jo, altså, det er jo sådan noget, jeg har oplevet 6 gange indtil videre, ikke? Og for 2 år siden var jeg jo til samtale derinde, ikke? Så det var rigtig nederen. Så var jeg ombord på skibet, og så blev jeg smidt ud i sidste øjeblik, og så sejlede det så afsted, ikke? Så det er ligesom den ene ting. Men altså, jeg hæfter mig ikke så meget ved, altså hvorvidt, altså med at være taber, eller være vinder, eller det der. Det er bare, jeg har det egentlig meget godt her for tiden. Jeg føler mig meget glad, og jeg kan ligesom mærke, at foråret er kigget ind. Men lige pludselig dukker der bare sådan nogle tanker op. Og det, det sker forholdsvis sjældent efterhånden, heldigvis, men jeg kan også bare huske, for eksempel tilbage i 2012, hvor jeg for alvor begyndte at lægge videoer ud på YouTube, og der er rigtig mange af de videoer, jeg har fjernet, fordi jeg bare, altså det er simpelthen så trist at se på, og jeg var ikke helt ved mine, jeg havde det ikke så godt der, så jeg lagde alle mulige virkelig triste videoer ud, og der er en video, som jeg har haft gjort utilgængeligt eller privat i rigtig mange år, fordi jeg synes, det var lidt for altså hardcore, sort, melankolsk. Men så kom jeg lige pludselig til at tænke på det, fordi det er en video, hvor jeg sidder og læser digt op, der hedder Selvbiografi, som er sådan temmelig direkte. Og der er en linje i det digt, som jeg blev ved med at få på hovedet, og det er avisoverskrifter, hvor der står, taberen det grot slår til igen. Altså bare, det er selvfølgelig en rigtig nederen ting af grund, der ligesom kaldes sig selv, ikke? Men ligesom det der taberen, det grot slår til igen, ikke? Altså, og så det var ligesom det, der dukkede op, der tænkte på det der, det er taberagtigt, ligesom bare, altså ligesom blive ved med at prøve at opnå noget, og så hele tiden få afslag, og så ligesom den der følelse af at stå tilbage
på havnen, mens alle andre bare er sådan en følelseværsel. Der er så mange andre, der ligesom har succes og er på vej, mens jeg ligesom bare selv står og kæmper virkelig meget, ikke? Altså uden det rigtige sker det helt store. Nå, men den video har jeg gjort tilgængelig igen, fordi jeg sad lige og så den, og tænkte, nu er det gået snart 4 år siden, jeg lavede den video, og tænkte, hvad er det egentlig, hvordan har jeg det med det igen, ikke? Og det er jo meget svært, det der med, at nu er jeg kommet lidt temmelig langt og videre fra alt den der, jeg var i gang med sådan rigtig en årlang depression der, og jeg havde det simpelthen af helvedes til, og jeg gik rundt med sådan virkelig dystre tanker, melankolsk og så videre, ikke? Og jeg tror, noget af det, jeg har sådan gjort i løbet af det seneste år, det er måske lidt, at jeg prøver at glemme det, sige, det er aldrig sket det der. Jeg har aldrig haft det sådan, og sådan noget. Jeg har altid været haft det godt, eller sådan et eller andet, ikke? Men så fordi nu, der kommer så stor afstand til det, så begynder jeg ligesom i højere grad at kunne se mig selv lidt i øjnene og sidde og se nogle af de gamle videoer, og det er sgu ikke særlig sjovt. Jeg synes også, det var lidt... Nu har jeg lige siddet og set den her, fordi jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle komme i gang med den her video. Men så sad jeg så den, og det... Og det er også bare det der, det var 4 år siden, ikke? Og så i hen mod slutningen, så sidder jeg også og siger sådan noget med, at jeg skriver for at holde mig selv i live, ikke? Men det er som om verden klarer sig ude af mine digte, ikke? Altså, så det er også en lidt underlig kontrast med ligesom, at skrive for at holde mig selv i gang og holde mig selv i live, men verden klarer sig fint ude af mine digte, ikke? Og det er også sådan en, du ved, sådan en følelse, jeg har haft lidt hen over årene, ligesom, at det er jo lidt svært, at... at når der er så mange, der kommer ind på forfatterskolen og får udgivet bøger på forlag og får priser for deres digtsamlinger og sådan noget, så nogle gange kan jeg godt sidde med sådan en følelse af, jamen er mine digte så overhovedet nødvendige, ikke? Altså, når der er så mange andre, der får udgivet bøger, og der er andre, der har så stor succes, og der er så mange andre, der bliver hyldet og sådan noget, men digte er overhovedet nødvendige, er det overhovedet noget, som folk har brug for, ikke? Du ved, sidder jeg bare og skriver digte for at holde mig selv i live, og så, men verden har ikke brug for det, fordi at verden klarer sig fint uden mit bidrag, ikke? Altså, så jeg kan bare mærke, at det er ligesom hele den der periode der, det var virkelig flere år simpelthen, ikke? Hvor det bare blev værre og værre, altså med depression og melankoli og så videre, ikke? Og så kom jeg bare lige pludselig til at tænke på det igen, fordi den der sætning bare dukkede op, ikke? Det er sådan lidt taberagtigt, nu er det 7. gang, jeg ansøgte om at komme ind, ikke? Så jeg følte mig en lille smule sådan humørmæssigt overfaldet af en lige pludselig sådan indskydelse eller idé, ikke? Så jeg skulle lige prøve at tænke lidt over, meditere over det og så videre, ikke? Så kom jeg også bare til at tænke på mig selv hen over årene, hvordan jeg har ageret i forskellige situationer og sådan noget, ikke? Og så sad jeg også og tænkte på det der med, hvornår er man en taber, hvornår er man en vinder, ikke? Altså, hvornår er det, ikke? Fordi jeg synes jo ikke, at jeg er en taber, og det er der jo flere grunde til, ikke? Og så kom jeg pludselig til at tænke på både det ene og det andet, ikke? Der selvfølgelig alle har deres definitioner af, hvornår man er en taber, hvornår man er en vinder. For de fleste, så en vinder, det er dem, som ligesom har succes. Og en taber, det er dem, som ikke har succes. Men for mig, så er en taber, for mig, det er en, som giver op. Og det kan jeg simpelthen ikke holde ud. Jeg kan simpelthen ikke holde ud, når folk de giver op. Og det er både når jeg sidder og spiller brætspil, eller nu spiller jeg ikke vildt meget computerspil, vel, men jeg har gjort lige computerspil League of Legends. Det er sådan en lille guilty pleasure, som jeg gerne vil indrømme i den her video, at det er nok et af de få spil, jeg overhovedet spiller, det er League of Legends og sådan noget. Men der har jeg også bare sådan, jeg giver aldrig op i de der kampe, ikke? Og jeg kan simpelthen ikke fordrage, når folk det giver op. Det var på et tidspunkt for 4 år siden, apropos, eller var det 5 år siden, kan jeg ikke huske det, hvor jeg er hjemme hos min ven Alex, og vi sad og spillede det der League of Legends, og det er sådan noget, hvor man spiller 5 mod 5, og så efter 20 minutter, så kan man så give op ved at trykke, /surrender, og så skal der så være enighed om, at man skal give op, hvilket vil sige, at der skal være 4 til at give op, og så opgiver man så kampen, ikke? Og så kan jeg huske, at jeg sad der og tænkte, nej, ved du, godt skal vi mega bagud, men vi kan godt vinde den her, kom nu, vi skal spille det her, og sådan noget, ikke? Vi gør det, og sådan noget, og så... Så Alex, så der kom sådan en, du ved, stemme ja eller nej til at give op, ikke? Og så lige pludselig, så tabte vi, fordi holdet havde givet op, ikke? Og altså, jeg er et meget, meget stille og roligt menneske. Jeg har næsten intet temperament i den forstand. Jeg virkelig beholder mit cool i de største situationer. Men jeg kan huske den situation der. Jeg fik det største raserianfald nogensinde på Alex. Jeg vendte mig om fra sofaen og rejste mig, og jeg simpelthen råbte af ham, at vi skal fandme ikke give op. Selvom vi er bagud, så giver vi ikke op. Vi spiller indtil det er slut. Ikke? Og jeg var, altså, jeg kan ikke helt huske præcis, hvad jeg sagde, fordi jeg var pisse rasende.
Og jeg sagde ikke noget en halv time. Jeg sad simpelthen bare et side, ikke? Fordi det kunne fandme ikke være rigtigt, han gav op. Det kunne også ske, at vi var bagud, men det skulle da lige meget, ikke? Altså, og til sidst var han nødt til at sige undskyld til mig, ikke? Og jeg var virkelig, jeg gad ikke spille med ham. Altså, jeg var virkelig fik. Og der lærte han, at når vi spiller sammen, så giver vi fandme ikke op. Og det var selvfølgelig bare sådan et lidt åndssvagt eksempel, fordi det bare er et computerspil, ikke? Men sådan er det også i virkeligheden. Altså, sådan, der giver jeg heller ikke op. Altså, der er sådan en, jeg har sådan en idé om, at det er okay, altså, man, for eksempel, når man sender ind til tidsskrifter. Men det kan også ske, at man får afslag for eksempel slagtryk. Det har jeg jo selv prøvet, hvor jeg egentlig, for eksempel lige da tidsskriftet blev etableret for 5 år siden, der sendte jeg også ind rigtig mange gange, hvor jeg bare fik afslag igen og igen. Og så hver gang, der var gået 3-4 måneder fra, at jeg havde fået svar, så sendte jeg ind igen og fik afslag og sådan noget. Men jeg bliver bare ved. Der var også her sidste år, der fik jeg vist afslag. Jeg fik afslag 2 gange i træk, hvilket var rigtig nederen, fordi at jeg troede, at jeg havde fået en fod inden for døren. Og jeg kan huske, at jeg blev, altså det var sådan lidt, hvad fanden foregår der, fordi jeg synes selv, det er nogle ret gode digte for at få afslag. Og så har jeg så talt med nogle af mine kollegaer og kammerater, som simpelthen har droppet slagtryk, fordi at de har fået for mange afslag, ikke? Det er folk, der har sagt til Christian, nu har de givet dig afslag 2 gange, ikke? Måske bare drop det lorte tidsskrift, ikke? Altså, eller det har de sagt, ikke? Altså, hvorfor dropper du det ikke bare? Der er så mange andre tidsskrifter, du kan sende ind til, ikke? Men der har jeg virkelig det der med, at jeg er fucking ligeglad, om de giver mig afslag hele tiden, fordi jeg sender fandme ind, ikke? Og det kan også ske, at jeg skal sende ind 10 gange, og de bliver ved med, at de giver mig afslag 10 gange. Det er jeg fandme ligeglad med, fordi at det skal ikke afholde mig fra at prøve, ikke? Så bliver jeg irriteret. På et eller andet tidspunkt må de gå i panik inde på redaktionen og sige, okay, jeg bliver ved med at sende ind. Den eneste måde, vi kan få dem til at holde op, det er, hvis du trykker nogen af hans digte, ikke? Så jeg kan godt lide at være lidt irriterende. Jeg kan godt lide at være lidt trodsig, ikke? Når folk også med... Altså, der er ikke noget tidsskrift, jeg tror, som jeg egentlig har opgivet. Jeg bliver ved med at sende ind til dem alle sammen, ikke? Men jeg bliver så bare ved, ikke? Og jeg kan bare huske der, jeg tror, det var min ven Jonas Rebel, så han har så holdt op med at sende ind til dem, ikke? Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jeg fatter ikke, han har holdt op med det. Fordi jeg synes bare, man skal, når man har, man må benytte sig af de muligheder, der nu engang findes, ikke? Indtil man er med, og så må man sende ind igen, og så hvis man får afslag igen, så må man sende ind igen, ikke? Altså, så det er bare ikke noget, der skal afholde en fra at blive ved med at sende ind og prøve det der, ikke? Fordi det eneste, det kan også ske, at man ikke bliver regnet for at være en vinder, når man får afslag for slagtryk 10 gange i træk. Men i mine øjne, så er man en taber, hvis man giver op. Og for mig, så er det værre at være en taber. Jeg hader, når folk de giver op. Jeg bliver så rasende, ikke? At det er ligesom, nu er endnu en guilty pleasure, som jeg gerne vil indrømme, men jeg føler også en del med fodbold og sådan noget, ikke? Og så havde jeg også det der, når man sidder og ser i min yndlingshold Brøndby, ikke? Og så spiller jeg rundt og slår ud med armen, og jeg er så frustreret, og det gider jeg ikke rigtig mere, ikke? Så bliver jeg jo sur, ikke? Fordi man spiller indtil, at det er slutfløjt, ikke? Og man bliver ved, indtil man ikke kan mere, indtil der er simpelthen, at det, altså... indtil spillet er slut, ikke? Og sådan er det jo ligesom med livet, der man, det er jo, hvornår holder man op med at leve, ikke? Altså det er jo, når man dør, ikke? Så man må ligesom prøve at kæmpe for det, man virkelig tror på, indtil man dør, ikke? Og det er jo, går der jo lang tid, der går vel 60-70 år før, at slagtryk slipper ind med mig, og forfatterskolen for den sags skyld, ikke? Det var lidt af en omvej, eller jeg ved ikke, om det var måske det centrale, jeg ville sige, det ved jeg ikke helt, men altså for mig at se, så er det, jeg vil meget gerne understrege det der, fordi det var noget af det, som jeg ligesom nåede frem til, da den der dystre stemme lige pludselig, altså det var bare nogle tanker, jeg fik det, altså lige pludselig, altså er det lidt taberagtigt, det er der nogen, der synes, der er lidt taberagtigt, at hans sygdom kom ind på forfatterskolen 7 gange, ikke? Men for mig at se, så er man en taber, hvis man giver op, hvis man siger, okay, fint nok, nu har jeg sendt ind 3-4 gange, jeg opgiver det. Og så laver man noget andet, ikke? Hvis det er det, man rigtig gerne vil, ikke? Så synes jeg, at man svigter sig selv. Og hvis man svigter sig selv, så hvad har man så at leve for, ikke? Altså, du ved, man er jo nødt til at kæmpe for det, man virkelig tror på. Og hvis man bare ligger sig ned og giver op og ikke kæmper mere, så man taber mine øjne. Og sådan er, tror jeg egentlig også, det der med vindermentalitet, det er jo også, når en eller anden dag, jeg får succes, og det er ved, jeg bliver jo ved med at kæmpe, jeg bliver ved med at skrive digter og sende ind til forlag og forfatterskolen, indtil jeg får succes.
Og så kan også ske, at jeg er 30 år gammel, ikke? Og så folk lige sådan, om den 30-årige Christian, han har lige fået udgivet en bog på Gyldendal, ikke? Og så kan man ligesom, og nu er han stor succes, han har fået legat, og han lever det vilde digterliv, ikke? Med hindbærbrus og te og kaffe, ikke? Hvordan gjorde han det? Hvordan er han blevet en vinder? Hvordan kan det være, at han har så stor succes, ikke? Men det er jo fordi, at jeg ikke har givet op, ikke? Det er jo fordi, man bliver ved med at kæmpe for det, man tror på, det man gerne vil. Og så på et eller andet tidspunkt, så altså, du ved, vindere er jo i virkeligheden tabere, som ikke har givet op, ikke? Det kan også ske, at man har fået afslag fra forfatterskolen 7 gange, men det, at man bliver ved med at ansøge, det er jo også det, der gør, at man på et eller andet tidspunkt kommer ind. Og det kan også ske, at man har fået afslag fra forlag. Det er, hvad man har skrevet 30 digtsamlinger for afslag på det hele, men så når den 31. digtsamling bliver antaget, og man ender med at få stor succes, jamen så er det jo, fordi man ikke har givet op, ikke? Så man er jo også en vinder. Jeg er en vinder i en spag, ikke? Altså det kan også ske, at folk i grund af griner af mig og latterliggør mig, fordi at det er jo åndssvagt, at jeg går rundt og har fået så mange afslag, og jeg ligesom bliver ved med at prøve, ikke? Det kan også ske, at folk de, altså, synes, jeg er åndssvagt, ikke? Men det er også det der gamle ordsprog, den der lærer sidst, lærer bedst, ikke? Så det er jo i den sidste ende, det er jo kun på længere sigt, man ved, hvordan man skal se på tingene, ikke? Altså, så jeg tror det også, og håber det også på et eller andet tidspunkt. Nå ja, nu kan jeg huske det. Det var også noget med, at jeg kunne huske der for 4 år siden, så gik jeg rundt og slib rundt på rigtig meget, altså du ved, depression og mørke tanker, og jeg har tvivlet meget på mig selv i forhold til, om jeg var god nok som individ, ikke? Jeg havde meget svært ved ligesom at se mig selv i spejlet og føle ligesom at, eller det ved at anerkende mig selv, ikke? Jeg havde det som om, jeg havde brug for ligesom at opnå noget for at være god nok eller at slå til som menneske, og det var virkelig et kæmpemæssigt problem for mig, fordi at jeg ligesom levede hele min tilværelse med i morgen, når jeg får succes, når den dag jeg får succes, så bliver jeg glad, og indtil da, så er jeg bare virkelig ked af det og trist og går gennem den her depression. Når jeg får succes, så løfter depressionen sig, og så kommer forårslyset. Men imens jeg, som jeg har det nu, så det, har jeg det ikke særlig godt med mig selv. Jeg har det ikke godt med det, jeg har gjort. Jeg har ikke opnået noget. Jeg er ikke den, jeg ønsker at være. Men når det lykkes, når jeg kommer ind på forfatterskolen, så kan jeg være stolt af mig selv, fordi så har jeg opnået noget. Og sådan kan man jo ikke leve, vel? Altså, det kunne jeg jo ikke. Jeg var jo blevet slidt helt ned, og det kan man jo også se i det der digt, jeg læser op, selvbiografi. Det er jo noget af det mest suicidale og triste, depressive overhovedet, ikke? Og det er også derfor, jeg har gjort den private utilgængelig i så mange år, fordi jeg har svært ved at se mig selv i øjnene, som den udgave mig selv dengang, ikke? At jeg simpelthen har haft det så skidt, ikke? Så det er også, jeg har måtte bruge rigtig lang tid ligesom på, at du vil ligesom acceptere mig selv, ikke? Det er også noget, jeg nævner i en video, som jeg lavede her den anden dag, hvor jeg læser H.C. Andersens eventyr op, Den Grimme Ælling. Det er en historie, som betyder rigtig meget for mig, og det kan også ske, at I ikke har hørt den lydbogsoplæsning der, men jeg siger noget til sidst, som jeg gerne vil gentage her, og det er, at ligesom i den periode der, så gik jeg ligesom rundt og følte mig meget som Den Grimme Ælling. Og jeg følte ligesom, at jeg ville kunne være stolt af mig selv, og jeg ville kunne ligesom anerkende og acceptere mig selv, når jeg kom ind på forfatterskolen. Og indtil da var jeg jo nødt til at være en kremmelding, og sådan har jeg haft det lige siden jeg var helt lille, ikke? Altså, hvor jeg også bare i første klasse blev groft mobbet simpelthen, ikke? Hvor det ligesom de andre løb rundt, og der er sådan en helt børnehaveklasse ude i frikvartererne, sådan hvert frikvarter løb bare efter, skubbede mig ned og sådan noget, ikke? Og jeg prøvede bare, du ved, at have kontakt med de andre. Og jeg kan også huske, at det over ved legepladsen og sådan noget, så var det også, fordi jeg kunne simpelthen, jeg havde ikke nogen venner der, vel? Altså, så når jeg prøvede ligesom at skabe kontakt med de andre, så gik det fuldstændig galt, hvor der var nogle piger ved det der, den der legeplads der, og så prøvede jeg ligesom at lave sådan noget fangeleg, hvor jeg prøvede at løbe efter dem, og så gik det lige pludselig op for mig, at det var dem, der løb efter mig. Og det var ikke bare for sjov. Altså, det gik hårdnakket efter mig. De ville bare nakke mig simpelthen, ikke? Og jeg kan huske, at der var ved sandkassen, hvor der sådan bare en, der springer op på ryggen på mig, og bare presser mig ned i sandet, ikke? Sandkassen. Og bare begyndte at fylde min mund med sand, ikke? Hun ville bare slå mig ihjel-agtigt, ikke? Og det er jo simpelthen, det er jo det, man kalder traumer, ikke? Altså, jeg i virkeligheden altså, så kan jeg jo huske, at jeg sad med en lærer bagefter og talte med, at nogen ville overhovedet ikke sige undskyld og sådan noget. Og det var sådan en anden gang om vinteren og sådan noget, så var der sådan en krasplæne,
med dertilhørende træer og så videre, ikke? Hvor der var sne. Og så var der sådan to lidt ældre, som fra de ældre klasser, der stod, og så prøvede jeg så at hive sådan noget, nogle græne for at drysse sne over dem, ikke? Og så ham den ene blev bare pisse sur og løb over og skubbede mig ned i sneen, og bare, altså gav mig en vasker, ikke? Og det var vildt ubehageligt, altså jeg var sådan helt, jeg gik rundt, og det er noget, jeg tænkte over her den anden dag, fordi jeg kom til at tænke på, hvorfor er det, jeg har kaldt min digtsamling for, hvordan det føles at være spøgelse? Men det er også fordi, at jeg følte mig som en spøgelse allerede dengang, ikke? Og jeg gik rundt der, helt alene der i skolen, ikke? Også i SSO'en og sådan noget, og sådan, hvad det hedder, det der SFO'en, hvor det er, hold kæft mand, jeg var bare, altså det alle løb efter mig, alle jeg havde, var helt alene, ikke? Nå, det var det, altså jeg var i virkeligheden meget traumatiseret. Jeg skal lige prøve at... ja. Nå, men ligesom da jeg så den der video der for 4 år siden, så ligesom jeg kunne se mig selv der, som da jeg gik i første klasse, ikke? Det var ligesom det samme. Ej, for helvede, mand. Jeg bliver simpelthen så sentimental, hver gang jeg laver det her video. Det var ikke engang meningen, jeg ville prøve at være virkelig positiv og sådan noget, men så lige pludselig rykker op i de gamle sår, ikke? Og så den ene association fører den anden med sig, ikke? Men det, jeg bare ville sige, det var, at dengang, i det her første klasse, ikke? Det var ligesom, du ved, den grimme melding, ikke? Jeg gik rundt og ligesom var der i Hønsegården, eller hvad det hedder, og alle var ude efter mig, ikke? Og så der var 21 år, for 4 år, så der gik jeg også rundt, og ligesom tænkte, at jeg bare gerne ville have succes med min digte, ikke? Fordi ligesom der svagen, den grimme melding bliver den der svagen, ikke? Og så... Og her et eller andet, der ligesom kunne være stolt over, ligesom kan sige, jamen jeg kom ind på forfatterskolen, eller sådan et eller andet, ikke? Og ligesom sige, ej det her. Og ligesom på den måde anerkende mig selv, ikke? Og så for at gøre en meget lang historie kort, for jeg tror ikke rigtig, jeg kan tale så meget mere om det. Så det, der rykkede det for mig, det skete for 3 år siden, hvor jeg gik rundt og tænkte over hele mit liv, og jeg tænkte endevendt af alle de her oplevelser, jeg havde, da jeg var lille og sådan noget, ikke? Jeg gik en meget lang tur her i Rødovre, gik i 4 timer simpelthen, og ligesom tænkte det hele igennem, ikke? Og hvorfor er det, jeg er så depressiv, hvorfor er det, jeg ligesom har det så dårligt, ikke? Ikke? Og så tænker jeg, det er sgu ligesom med den grimme melding, ikke? Jeg vil bare gerne være den der svane en skønne dag, ikke? Og så, jeg ved ikke, om jeg har nævnt det video før, ikke? Men der for 3 år siden, så sagde jeg til mig selv, at jeg ikke er den grimme melding. Men jeg har hele tiden været den der svane der. Så det sagde jeg til mig selv. Og det var, altså, det var helt åndssvagt, at det er sådan noget med grimme elling sammenligning ting og sådan noget. Men der døde jeg bare, altså simpelthen... af glædestårer, ikke? Fordi at en ting er at få anerkendelse af andre, ikke? Men en anden ting, det er ligesom at stå og anerkende sig selv. Det er jo meget sværere, man. Altså, det er jo... Det er virkelig svært. Og så kunne jeg ligesom bare mærke hele det mørke, jeg går rundt og slæb på, og ligesom bare forsvandt. Eller det er jo stadigvæk noget, jeg bearbejdet det i mange af mine digtsamlinger her på det sidste, ikke? Så jeg vil bare gerne slutte af med at sige, at... fordi at, det påvirker mig ret meget at sidde og se den video der. Og jeg bare kunne huske, at jeg gik rundt og ligesom savnede noget, jeg kunne være stolt over. Jeg kunne være stolt af mig selv i forhold til at komme ind på forfatterskolen, ikke? Og jeg vil bare gerne sige, at i dag, den 12. april 2016, ikke? Da jeg stadig ikke kommet ind på forfatterskolen. Og det er 7. gang, jeg har ansøgt, ikke? Men jeg er virkelig stolt over ikke at give op det her. Jeg synes, det er helt vildt, når jeg ser tilbage. Nå, happy fun times, happy fun times. Ej, det var sgu ikke meningen det her, fordi jeg vil bare ligesom det der med, jeg skal bare aldrig give op, ikke? Så. Du
ved, og jeg ved også godt, at jeg godt kan få et afslag for syvende gang og sådan noget. Det var heller ikke så sjovt at gå rundt og tænke på, hvad nu hvis jeg får afslag igen, ikke? Altså, det er jo ikke sjovt, det er jo ikke... Men jeg prøver allerede mentalt at forberede mig på det, og så prøver jeg ligesom at finde ud af, hvad der kan give mig energi til at fortsætte, ikke? Men det er selvfølgelig meget svært, når man... Det er fandme også lang tid, jeg har gået rundt, ikke? Og skrevet, altså... Men det er ikke ligesom som for 4 år siden, i hvert fald. For jeg synes allerede, jeg har gjort noget, jeg kan være stolt over. Jeg synes alene i forhold til ligesom det der med at blive ved med at kæmpe, og så bare være helt fattens i vold, skal bare ikke give op, ikke? Altså alene det at bare blive ved med at ansøge, og blive ved med at ligesom prøve at finde på muligheder for ligesom at få et gennembrud med min date, og så bare blive ved med at kæmpe for det på den måde, ikke? Jeg synes alene det er jo sådan en vindermentalitet, ikke? Altså, det er jo ikke en tabermentalitet. Jeg giver jo ikke bare op, jeg lægger mig ikke bare ned og siger, det kan jeg ikke klare, det bliver aldrig til noget. Altså, jeg tror på, at det kan lade sig gøre. Jeg tror på, at det kan blive til noget. Og jeg tror, at jeg bare skal skrive rigtig meget og læse rigtig meget. Og jeg skal åbenbart virkelig meget. Jeg skal så grueligt meget igennem for til sidst at kunne få et gennembrud med mit digte. Men det bliver fandme også fortjent, når det sker, ikke? Så det er også bare... Så jeg vil... Så det bliver meget spændende at se, hvad der kommer til at ske her i år i forhold til forfatterskole og sådan noget. Og ellers må jeg prøve at sende ind til et forlag eller et eller andet, ikke? Men jeg kan også huske, ligesom for 2 år siden der, hvor jeg havde været inde på, til samtale på forfatterskolen, og jeg så var blandt de 10 ud af 447, der kom til samtale, og så var jeg blandt de 2, der ikke kom ind. Igen det der med at være på havnen, komme ombord på skibet og ligesom få set det hele, og så sidste øjeblik blive smidt ud og stå på havnen og se den sejle væk, ikke? Mens alle vinker og er glade, ikke? Og så står man bare sådan der. Men så fik jeg igen, ligesom sådan en, om efteråret, der fik jeg jo sådan en vinterdepression. Det var ikke sådan en depression, som det var før, men bare det der med, at det bliver mørkt, og så faldt mit humør bare, og jeg var sådan helt trist, ikke? Og følte også, det var så svært, ligesom at have ansøgt så mange gange, ikke? På det tidspunkt, det 5. gang, jeg havde ansøgt, og havde været så tæt på at komme ind, og været gået fra at være inde i varmen i et kort øjeblik til at være ude i kulden og ligesom blive frosset ude og ikke høre til nogen steder og så bare ligesom gå rundt herhjemme og ligesom skrive og så videre, ikke? Men jeg tror, at noget af det, som altid ligesom har været udslagsgivende for mig selv, det var også lidt selv i den periode, hvor jeg igen ligesom faldt dybt ned i den depressive brønd her, eller baljen af depression, og lagde mig over i sengen der i oktober, november der, december, og så ligesom bare lå og, eller ikke, altså jeg lå ligesom derovre i sengen her, ikke, og så ligesom bare ikke rigtig kunne, altså bare havde det nederen, ikke, altså, men så alligevel var der det der, ligesom bare sidde der og have det helvedes til, ikke? Eller ligge, og så var der alligevel den der, igen, ligesom stemme i mit hoved, en positiv stemme, ej det er ikke, der var ikke nogen stemme, vel, men jeg, der var bare den der idé, ikke, bare sådan, nej, jeg har det ikke så godt. Så hvorfor skriver du ikke et digt om det? Jo, hvorfor ikke? Jamen det er jo altså, ligesom det der, og lige skrive en linje, ikke? Og så ligesom kravle over til computeren, og så bare lige skrive et digt om det, ikke? Og så ligesom, ej ved du hvad, fuck det var sgu fedt, fordi jeg har det ikke. Jeg føler mig som et spøgelse og sådan noget, og så prøver jeg at skrive det, ikke? Og så prøver jeg ligesom, og så lige pludselig var jeg i gang igen. Jeg kan simpelthen ikke lade mig slå ud, selv når jeg ligesom bare bliver slået ud og ligger i sengen, og bare, jeg synes, det hele virker uoverskueligt, så kan jeg ikke lade være med lige at rejse mig og lige gå over og bare skrive et til digt, ikke? Og det var det, der ligesom holdt mig i gang, det var at skrive den digtsamling, hvordan det føles at være spøgelse. Og jeg kan også bare huske, at jeg fik et kig ud af, ligesom, hvordan det føles at være spøgelse. Den titel, den ville Lars Budal ikke kunne fordrage. Altså, jeg tænkte, dem ind på forfatterskolen, det ville også bare være sådan, ej, hvad fanden er det for noget? Hvordan det føles, hvad spiller? Der er sgu ikke nogen andre, der skriver digtsamling med sådan nogle titler, vel? Og så fik jeg bare sådan et yes. Altså, sådan en, ligesom det der med, hvor man...
Enten kan man følge med strømmen og gøre det, som de andre gør, for at kunne få succes. Eller også så gør man det, som man selv gerne vil, og man ligesom er oprørsk i forhold til, hvad man kan kalde mode, og hvordan alle andre skrider og skriver digte. Ikke? Og der fik jeg sådan en kick ud af, at jeg ved da fuck det, jeg skriver den her digte, som det skal, hvordan det føles at være spøgelse, og det er sgu ikke nogen andre, der gør. Og det er der sikkert heller ikke så mange, der kan lide at gøre, men for mig betyder det noget. Ikke? Det er også det der med så ligesom at vælge sig selv frem for at følge med de her trends. Og sådan. Så det var også noget, der løftede mig igennem. Hele den periode, ikke? Og så havde jeg så hele sidste år og skrev i limbo, fordi jeg kunne mærke, at der er så mange negative følelser og tanker, som jeg ligesom har haft på lager i så mange år, som jeg ikke rigtig kunne give udtryk for før nu, men så har jeg fundet den her form, jeg har fundet ud af, hvordan jeg kan kommunikere det ud, og så har jeg så ligesom du lige skrevet den her D-samling, ikke? Så ja, og nu så venter jeg på svar, så må vi se, hvad forfatterskolen siger, men jeg ved i hvert fald, at jeg er meget stolt af hvad jeg har gjort, og hvad jeg gør, og hvad jeg vil gøre. Og jeg er bestemt ikke en taber, fordi for mig så en taber, det er dem, der giver op. Og det skal man ikke gøre. Man skal være en vinder, også selvom man taber. Så skal man have den der vindermentalitet. Man skal virkelig bare gå efter det. Sometimes I just go for it, ikke? Og det tror jeg virkelig er det, der får en til at komme igennem, ikke? Altså, man bare... Og jeg tror også, at... Altså for eksempel, der er også nogen, der har læst mine seneste digtsamlinger, og der er også nogen, der ligesom har sagt, at de kunne relatere til de der digte, ikke? Altså også de der virkelig voldsomme depressionsdigte, ikke? Altså, og så er nogen, der faktisk ligesom har kunne altså finde ud af det, de kan relatere til det, og man kan relatere til mine digte på en måde, som man ikke kan relatere til andres digte. Altså i forhold til det, de digtsamlinger, der blev udgivet i Danmark inden for de sidste 5 år, så tror jeg i virkeligheden, at de digte, jeg skriver, måske faktisk kan gå ind og betyde mest for folk, fordi... Jeg tror også, jeg er meget ærlig. Jeg sidder ikke bare og laver ordgøjl, sidder og skriver digte for det ene og det andet. Jeg prøver faktisk at udtrykke mig. Jeg synes, der er noget på spil i mine tekster, som jeg tror, andre vil kunne få brug for. Ikke? Jeg tror, min digte kan være med til at hjælpe folk igennem deres depressioner. Og jeg tror, min digte kan være med til at give andre håb. Ligesom jeg tror også, min video måske i virkeligheden også kan være, altså være med til ligesom at hjælpe andre igennem deres mørke perioder. Ikke? Og være i stand til at give andre håb. Og det tror jeg i virkeligheden er mere betydningsfuldt og vigtigt, end mange af de digtsamlinger, der bliver udgivet for tiden, hvor der i virkeligheden ikke er så meget på spil, og det bare er sådan noget lidt tilfældig leg med ord, ikke? Så synes jeg faktisk, at det, jeg skriver, jeg synes, der er virkelig meget hjerteblod i det, jeg skriver. Jeg synes virkelig, at det, jeg tror, at man kan mærke på min digt, at jeg skriver dem for at overleve. I'm a survivor. Så... Ja, men det var egentlig bare det, jeg ville sige. Nu kom videoen op på 32 minutter. Men ja, man skal bare aldrig give op. Selv ligegyldigt, hvor svært det ser ud. Ligesom når man spiller League of Legends, det går af helvedes til, ikke? Så kan man bare prøve at lalle lidt. Altså, man kan ligesom da Sverige spillede mod Tyskland i VM-kvalifikationen for nogle år tilbage. Det er sådan en kamp, jeg stadig husker, ikke? Hvor Sverige var på udebane, der var 80.000 tyskere på lægterne. Og Tyskland var foran 4-0 efter 60 minutter. Ikke? Efter 60 minutter scorede Tyskland til 4-0. Det var game over. Ikke? Men så kan det godt ske, at svenskerne gik rundt og var sådan, okay, vi er bagud 4-0, der er 80.000 tyskere, der bare hæpper på dem. Ikke? Det kan også ske, at vi ikke vinder den her gutter, men vi kan godt prøve bare at score et mål. Ikke? Og det gjorde de, scorede til 4-1. Og så hvorfor ikke bare score 1 til, så score til 4-2, og så score til 4-3, og så overtiden, så gik det ind og score til 4-4, og det var helt alle kommentatorerne var fuldstændig i chok, ikke? Men sådan er det også lidt med at skrive digte. Det kan også ske, at jeg kan komme ind på forfatterskolen, men jeg kan godt prøve at få et digt med i tidsskrift, ikke? Og så hver gang jeg har fået et digt med i tidsskrift, har det været som at score til 4-1, 4-2, ikke? Og så at komme ind på forfatterskolen og få udgivet et forlag en dag, kan vel være ligesom at vinde 5-4 eller noget, ikke? Gør det umuligt. Som min far plejer at sige, det er noget af det fedeste, man kan gøre her i livet, det er at gøre det, som andre siger, er umuligt. Og det er jo så det, jeg agter at gøre. Selvom jeg synes ikke, det virker umuligt efterhånden, men lad mig se. Ja, jeg tror, jeg har forhåbentlig har jeg forstået det budskab, jeg prøver at komme med, og det er, at man aldrig skal give op, man skal blive ved med at kæmpe. For dem, der er vinder, dem, der har succes nu, det er også dem, som ikke har givet op. Så en eller anden dag, når jeg får succes, så kan man ligesom se til på alt det lort, jeg har været igennem. Jeg vil bare den lange, hårde vej gennem helvede, ikke? Og så, så tror jeg også, at folk de tænker, at det er fandme fortjent, det der. Så det vil jeg være sådan. Jeg synes alene det, ja, jeg er sgu stolt af mig selv.
Ja. Ha' det godt, du. Hej.